Hej, velkommen til video her på min kanal. Jeg tror, jeg skal sige det lidt mere, men i dag skal vi spille Jurassic World i Minecraft. Jeg spiller lige op. Okay, det går nok lang tid siden. Undskyld, det tager så lang tid. Kæft, Adam. Altså ikke til jer, men jeg hedder Adam, til ham, der er deroppe i lillebror. Ja. Kom nu. Yay. Rødt. Nå, hvor fanden er jeg? Hvor fanden er jeg? Der aner det ikke. Nå, jeg er inde i en byg. Bare jeg graver mig ned. Ja, nå. Er det så her? For helvede. I har fanget. Er I klar? Ja! What? Jeg vidste ikke, de der hjerter deroppe. Jeg mangler mad. Hvor er mad? Jeg kan ikke finde den. Heldigvis har jeg en til. Jeg har bukser. Jeg går ind til Mosasaurus. Jeg har set filmene. Wow. Okay, nu skal vi lige se, hvor meget der er, hvis du filmer noget af det her. Hey, så ved I højt med. Hvornår siger den stop? Kom nu. Så er jeg klar. Nu venter den. Bambus! Jeg kan få lidt svært. Kan man overhovedet ikke? Undskyld, lige gør det der. Hvad fanden? En fiskestang. Kan man lave en enderfugtsal? Jeg har fundet sådan en kniv af det. Jeg har da været en kniv, jeg ved ikke hvad det er. Ikke tro... Nej, jeg kan ikke løfte. Nå, men nu skal vi i hvert fald derned. For helvede. Hvem fanden var det? Nå, det var det der. Hvor er der mad? Hvor er der mad? Nam. Heldigvis har jeg også en is. Jeg har en dinosaur, så jeg skal rige jer. Alle dem. Jeg vil derned. Der er helt jeg vil derned. Altså, jeg kan godt lide det, what? Hvordan kan det til det? Fedt. Hvor måske sovelsen? Hallo, hvad er det der? Wow.
Er der ikke nogen delfine? Der er mosasaurusen. Jeg vil kun kende. Åh! Fuck. Surprise, motherfucker. Yes, du skal se det. Åh, mamma. Hallo, livredder for helvede rød mig. Altså, sådan. Så lykkedes det. Au. Motherfucker. Tal. Altså. Det kan jeg ikke lide. Kan jeg slå på dig? Nå, vil du blive ridset? Nu skal jeg bræde dig. Hvad? Sjovt. Hvor skal du ikke få dig igen? Nå, ja! Da jeg ikke havde lavet den her video, så var det, jeg havde brugt på. Jeg kendte det ikke. Fordi jeg kunne ikke komme ud. Så. Jeg prøvede at stoppe det, men det kunne jeg ikke. Hvorfor bruger jeg golfbold til at gøre det her? Jeg laver en enkeltportal. Jeg skal blive kreativ. Så ser jeg derind. Så. Jeg spiller sgu da i kreativ for det, du ved. Hvordan kan jeg så blive? Okay, kreativ. Og så siger vi, kom nu.